Som det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video. Jeg er Michael, og jeg baby. I dag spiller Roblox, jeg spiller Anime Tycoon. Og det skal nok blive rigtig godt. Vi kan, altså, min mand ser helt anderledes ud. Jeg tror, det er som følge af Tycoon her. Vi kan spille som Dragon. Hvem kan vi overhovedet spille som? Death Note. Den film har jeg ikke set. Jeg har ikke set Death Note. Men den kører vist på Netflix, tror jeg. Der er en ballerin der, der er Naruto, den er optaget. Så er der My Hero Academy, kender jeg ikke. Death Note, hørte lidt om. Så er der Tokyo Ghoul. Så er der en dojo shop, så er der Dragon Ball Z. Jamen, vi kan jo ikke være andet end Death Note, så det må vi jo bare være. Lad os prøve at se her. Det ser totalt sygt ud. F to punch. Oh yeah, så puncher vi lige. Prøv at se her, mand. Gå fuldstændig amok. Okay, touch to claim. Så har vi fået den her. Vi laver begin working. Yes. Så er vi i gang. Så kan vi klikke. Oh yes. Prøv lige at se, hvordan vi klikker, mand. Nu tjener vi bare penge. Vi er level 1 lige nu. Join the group to get 500 cash in-game. Nå, det kunne du lige, hva'? Vi har 12 anime tycoon derovre. Vi skal bruge 100 anime tycoon monetos for at kunne købe en dropper. Og lige snart vi har en dropper, så ser det ud som om, vi måske slipper for at trykke lidt selv. Det bliver godt. Ja, sådan der, man. Collect cash. Boom. Jeg er fan. Jeg er stor fan. Okay, lad os prøve at se. Find NPC's to gain extra cash. Hvem er NPC'erne? Okay. Okay. Og hvis vi laver second floor, så får vi character morph. Okay, lad os prøve at se her. Han er level 10, ham der. Han er level 11. Er der nogen, der er level 1 eller sådan noget? Sådan der. Chat in, mand. Jeg er totalt sindssyg anime tycoon fighter. Prøv at se her, mand. Oh, baby. Du får tæv, alien fik tæv. Jeg døde måske muligvis af ham der. Det var ikke sådan, det skulle være gået. Jeg havde lige glædet mig til, at jeg skulle owne. Okay, 350 moneter, så kan vi købe en dropper 2. Instant morph per game. Ja, hvis vi kan låse det helt op på sal 2, så er det bare det, vi gør. Lad os lige prøve at se. Er der ikke nogen her, som vi kan nakke? Lad os se. Hvad? Du laver 6. Sådan der. Jeg tror nok lige, du får tæv af Alien Gaming her. Prøv at se her. Alien Gaming her flækker der bare løs, mand. Oh, baby, mand. Hvad er vildt? Åh, ja. Hvor er det nice. Helt klart en af de federe tycoons. Er jeg så ikke så god til at kæmpe? Det er noget andet. Jeg er kun level 1. Og nu har jeg fået slæv. Ikke slæv. Jeg har fået tæv af en level 16. Og af en level 6. Nu køber vi lige den her. Nej, 350, vi er næsten rød. Næsten rød. Hallo, drop lige noget hurtigere, mand. Fordi vi faktisk nogle af os, der godt lige kunne tænke os at tjene nogle monetures her. Så gør vi sådan. Dropper. Yeah. 11 XP. Er der ikke nogen, der er helt vildt nemme? Lad os lige prøve at se. Jeg hjælper lige med at nakke ham her, level 11. Ses, mand. Får jeg dig? Åh, yeah. Hehehe. Får jeg så kassene? No! Jeg kan ikke stjæle kassen. Jo, stjæler jeg kassen. Stjæler den der cash. Oh, yes. Alien stjæl cash. Du kan ikke fange mig, fordi jeg er Anime Tycoon Champion her. Anime Tycoon Champion. Åh, oh, ja. Prøv at så lige det trick der. Det er bare fordi jeg er så OP, mand. Fordi jeg er så OP. Åh, ja. Åh, oh, baby. Hey, kan jeg stjæle mine ting? Han kan vel ikke stjæle fra mig, kan han? Prøv lige at tage de her. Sådan her. Næste, det er 900. Det er vi ikke helt råd til endnu. Du kan ikke fange mig. Jeg er totalt OP, nemlig. Du kan ikke fange mig, mand. Han er lidt højere level, end jeg er. Sådan her, og så nej, vi mangler lige noget. Skal vi lige have den der. Åh, oh, baby, hvor er jeg vild. Sådan der. Kan vi lige droppe 3. Så tror jeg, han går væk. Kan han tage min cash? Han kan ikke tage min cash. Åh, oh, nej, han er meget stærkere, end jeg er. Åh, oh, nej. Han rammer meget bedre, end jeg gør. Åh, oh, baby. Jeg fik min cash, ja.
1500 cash. Kan vi købe noget, så vi bliver bedre end ham? Lad os lige prøve at se. Double cash, double XP, extra dropper, extra upgrader. Nope. Okay, hvad med den her? Nope. Skriver han noget? Han skriver goddag. Skrev han? Han lukkede ud! Nej! Han lukkede ud! Åh nej! Vi skræmte ham væk, venner! Vi skræmte ham væk! Ellen var for sindssyg anime tycoon kæmper. Og vi er ikke engang level 2 endnu. Skal vi se, om der er nogen, der kunne tænke sig at være venner med os herude? Eller nogle penge, vi kunne stjæle måske. Det, specielt det der med at stjæle penge, det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Level 7, det er level 10. Aha. De her NPC'er, der må der være nogen, vi kan nakke. 13 derovre. 12. Ej, der må der lige være nogen, vi kan nappe. Okay, level 30, det er måske lige overkanten, vil jeg sige. Lige overkanten for Alien Gaming. Level 4 måske. Level 2, okay, ham jeg kæmper imod. 100 B. Sådan der, langt mere fair kamp. Ja. Yeah. Tag den, mand. Jeg er level 1, og jeg er gevir og sådan noget. Prøv lige at se her. Nu får du bare slag. Tøv. Oh, yes. Sådan der. 20 XP. Nice. Så har vi en level 3 herover. Det er fedt, man kan det her. Og lad os se. Det tæver bare løs. Total Kung Fu Champion her, mand. Anime Kung Fu Champion. Åh, ja. 22 XP. Lige prøver jeg med level 4 her. Måske det er for meget. Det er mine penge, de der. Skal lige have de penge der. Penge. Sådan der. Vi prøver lige at nakke dem. Kom så, vi nakker ham her. Ja. Yeah. Okay, han slog på mig ham der. Det gør pænt alder. Er vi ikke snart level op, eller hvad? Prøv lige at tage de her. Aha. Kom her. Vi skal altså være level op snart. Jeg kan ikke tage dem. Prøv lige at nakke ham her. Man. Lige i face, man. Lige face. Sådan der. Oh, yes. Oh, level up. Sådan der. Så nakker vi lige ham her level 3 her. Åh, ja. Fordi nu er vi level 2 nemlig. Så nu burde vi kunne flække ham i vildt nemt. Oh, yes. Oh, yes. 22 XP. Åh, jeg nakker også lige ham her. Prøv lige at se, man. Så får du bare lige... mega slag lige i face. Og andre steder. Sikkert også på arm og på ben og sådan noget. Åh, ja. Hvor er det, jeg bor henne? Jeg bor... hvor er Death Note-manden henne? Han er herovre. Godt. Men vi er altså level 2 nu. Vi har 994 Anime Tycoon Cash. Og det vi så skal lære, vi skal... collecte lige her. Så ser vi 1500, så får vi en ny dropper. En super dropper. 3000, så kan vi købe en super dropper 2. En upgrader for 4500 kan vi købe. Det er altså ikke helt dumt. Det er jo, hvad det er? Get more... Nå, så kan vi købe nogen. Okay. Hvad koster en permanent cash multiplier? Ja, ved du hvad? Den tror jeg bare, du beholder. Den behøver Alien Gaming ikke have. Nu har vi 380, 400. Vi har næsten råd til den til 3000, ikke 3000? Ja, yeah, 3100 har vi nu. Så køber vi lige den her. Ja, yeah, baby, mand. Nu tjener vi bare konge mange penge. Lad os prøve at finde nogen, vi kan nakke imens, fordi jeg er sikker på, at vores ninja tricks her, anime ninja tricks, de bliver for vilde. Og hvad er det der? Points! Det har jeg slet ikke set. Do more damage. Yes, sir. Hvad så, champ? Hvad var det? Det var Sam. Han har stadig 15. Snyd, mand. Snyd, Sam. Snyd. Her gik jeg lige og hyggede mig. Jamen, jeg stjæler de penge her. Tak. Tak for penge. Tag de her. Ja. Det kunne jeg ikke, åbenbart. Okay. Nå, men det vi gør, vi tager ham her. Lad os lige level 2 af ham her. Ja, nu giver vi meget mere damage. Hallo? Det er vist... Så hver eneste gang, vi vil level op, så kan vi... Så får vi nogle points, vi kan bruge. Det er da mega godt tænkt, mand. Det er da mega godt tænkt. Okay, så tager vi lige ham her. 8 damage lige face, mand. Prøv lige at se her. Flække, mand! Han er stor fan. 25 XP. Flækker også lige ham her. Ja, prøv at høre. Jeg skal ikke dø igen. Hvad har jeg lige sagt? Okay, sparkede ham lige til Narnia der, eller hvad? Tror jeg sparkede ham til Narnia.
stor fan af at sparke til Narnia. Tager vi lige ham her også. Hallo, champ. Nu tager vi lige dig her. Oh yes. Oh yes. Kan vi det? Kan vi det? Nu fik du lige tæv, mand. Ah, yeah. Hov, der kommer der er en level 2 her. Ham tager vi også lige, fordi så får vi et level op, tror jeg. Så tror jeg, vi får level op. Det skal nok blive rigtig, rigtig godt, det her. Det skal nok blive rigtig godt. Åh, ja. Level up, mand. Og så har vi nogle point her. Jeg har fået 3 skill points. Jeg skal give meget mere damage. Meget mere damage. Og det vi så kan, det er, at vi kan gå over til vores tycoon man herover. Og så lige sige, jeg er level 3. Giv mig nogle monitors. Det ved jeg ikke, man kan. Det håber jeg, at man kan. Det ville være mega nice. Giv mig nogle monitors, jeg er level 3. Okay, vi køber den her upgrade, og så burde vi tjene mange flere penge. Er mit bud. Ja, det går lidt hurtigere. Men det lader som om, at det her med at kæmpe spiller en helt central del i den her tycoon. Det gør det altså. Og nu er jeg jo mega meget damage her. Lad os lige prøve at se. Sam, han flækker bare løs herovre, ikke? Det må han selv ikke råd med, det der. Ja, jeg går i gang med de her. Lad os se. Oh, 12 damage nu. 11-10. Okay, så blev han flækket. Kan vi flække ham her? Lad os prøve at se. Prøv lige at se, hvordan vi bare flækker løs. Vi har ikke engang nogen våben eller noget. Han havde endda sådan en skarp pind. Altså, mega unfair, altså. Han har bare en skarp pind lige pludselig. Jeg har ikke noget. Jeg har et skarp gevir. Det er selvfølgelig måske, gør måske mere nas. Vi har et skarp gevir end en skarp pind. Det skal jeg ikke kunne sige, men det kan godt være. Vi tager nogle af de her. Oh yeah. Jeg tror jeg nok lige, vi viser, hvem der er boss her, mand. Ja, det er mig, der viser, hvem der er boss her. Slap op lige af, ikke? Jeg skal bare lave 4 lige om lidt. Og så skal jeg bare flække løs. Flække løs. Skal du have nogle flækketæv her? Tæv, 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 tæv. Hey, Johnny Boy, mand. Det er min ham der. Tæv er Johnny Boy. Er min ham der. Sådan, jeg tror jeg nok lige, jeg har vist, hvem der har fortjent at få den her, ikke? Sådan der. Flække, flække. Det var meget godt med at flække ham. Jeg tænkte på at flække ham i hvert fald. Det tæller også. Flækkede bare stakkes Johnny. Åh, oh, nej, Johnny. Johnny boy. Johnny død. Det var ikke Ellens skyld. Han stod i vejen for min elgeslag. Sådan kan det gå, altså. Sådan kan det gå, Johnny. Vi snart level op. Yeah, baby, man. Sådan der. Næsten level op. Gå lige væk med den skarpe pind der. Det er totalt unfair. Så er vi lidt op. Super fint. Og jeg tænker, vi bruger samme taktik som før. Vi skal bare flække løs med points her. Flække løs. Jeg prøver at se, hvor meget damage giver vi nu. 12 points. 15 points. Oh yes. Så tror jeg nok lige, vi har lært dem, hvem der er boss her. Skal vi se, kan vi tage en level 8? Det er jo som om, vi godt kan tage en level 8, faktisk. Længe bare ikke rammer mig alt for meget. Ja, yeah, ja. 41 XP. Kom lige her, dig med det røde hår her, mand. Nu skal jeg lige vise dig. Har du set de her ninja tricks, jeg kan her? Jeg har lært dem af din far. Han vil ikke lære dig. Sådan der. Fedt, mand. Lad os gå og se, hvor mange penge vi har tjent derovre. Jeg håber, vi har tjent sindssygt mange penge. Vi har tjent 8.000 monetas. Sådan der. Super godt. Så kan vi købe superdropperen her. Extra dropper. Permanent. Hvad koster den? 299 Robux. Nu er jeg sindssyg, mand. Nu går jeg lige over og køber den her væg, fordi så kan vi få en morph-ting. 1.500 for en ny væg. Jeg hader, når man kun får lidt af væggen ad gangen. Det værste, jeg ved. Doorlasers 1.500. First ceiling. Power-ups. Weapon machine. Weapon machine. Okay, weapon generator. Buy weapon. Åh, nice. Skal jeg lide af han? Har jeg nok monitors til det? Det har jeg. Vi køber et våben her. Lad os prøve at se. Hvad får vi? Pistol. Okay, det var måske ikke lige det, jeg havde håbet på. Lad os prøve at se, hvor voldsom er en pistol her. Lad os se her. Reload. Okay, udmærket, udmærket. Hvis vi kiter dem, så kunne det godt gå hen og blive okay. Prøv lige sådan her. Ja, ja, han løb 10 om der. Kiter ham bare med den her pistol. Ja, du skal ikke ramme ham med det svære der, så skyder man en pistol. Sådan, det er man 47 XP lige for at ramme ham med en face, altså.
Prøv at se, hvordan vi flækker, mand. Weapon broke. Okay, så tager vi ham bare med fødderne. Yeah. Level 50. Jeg tror måske, level 50, det er lige overkanten. Så tager vi lige ham med igen. Jeg kan godt være, du har en kniv, ikke? Men jeg har sko på i dag. Og de er satme beskidte. Så er vi level op. Aha. Super. 13 point i strength. Eller i attack hedder det. Godt, så tager vi lige 6.000 monies her. Så køber vi first floor ceiling. Yes. Og det vi så skal... Jeg gider ikke købe et våben. Collect your cash. Det har vi gjort nogle gange. Den her. Smukt. Ceiling lights. Vi kan også købe nogle door laser, så kan folk ikke komme ind og stjæle mine ting, hvis det er det, de vil. Second floor. 10.000 monetas. 10.000 monetas, venner. Vi har 3.200, så vi må hellere spare. Nu har vi 5.800. Lad os gå og flække nogle mennesker, mand. Ham her, kan vi flække ham? Han løber 7 og gør snit flæk. Ja. Yeah. Godt være, at du har våben, og jeg ikke har våben. Men jeg har nogle guns of steel. Sådan er. Oh, yeah. Okay, jeg fik til at en med en køl. Hallo, politimand. Kan I ikke lige komme ind? Der foregår alt muligt sådan noget sindssyg vold i det her spil. Jeg hader det bare. Der var en, der slog mig ned med en køl. Og den eneste, jeg gjorde det bare give ham en lille flad. Burde have en medalje for at fjerne alle de her bøller fra byen. Professionel bøllefjerner, det er mig. Og flækker vi også lige ham der, okay. Flæk dem alle sammen her. Se nu, nu fik han mig dræbt. God freaking dammit, mand. Jamen altså, mange penge har vi? 3.000. Lad os lige købe et våben, og så venter vi på, at vi får 10.000. Please, giv mig noget sindssygt godt her. Et bat, mand. Det skal der af. Skal jeg bare se, at det bat her, ikke? Det kan jeg flække alle med. Nu skal jeg se ham her. Han er level 10, ham der, ikke? Nu dør han. Ja. Yeah. Jeg tror nok lige at vise, hvem der er boss her, ikke? Super godt. Nice. Lægger bare løs med et bat her. Så har vi lige ham med level 11. Oh! Okay, vi fik ham samtidig med, han fik os. Men så mistede vi vores sindssyge bat her. Dammit. Og vores næste våben koster 3.000. Okay, men nu har vi råd til at købe second floor her. Skal vi højst sandsynligt... Nå, vi... Der er trapper her. Nice. Så vi køber Mega Dropper, vi køber Wall. Character Morph, 20.000. Oh yes, Character Morph, det er det, vi altid har drømt om. Vi har altid drømt om det. Har jeg lige sagt. Og sådan er det bare. Nu skal vi altså lige have nogle flere levels. 100, hey, vi skal have nogle flere levels. Prøv at se ham her. Nu lakker vi ham her. Hallo. Du skal ikke kalde på din ven. Bare fordi han har den her kæmpe køl der. Det er sindssygt tavle lavet, altså. Sådan der. Hallo, pas lige på. Jeg er faktisk lige gang med flæk her. Level up. Okay, godt være, at vi skal have noget mere resist more damage. Jeg tror lige, vi skal have noget mere liv her. Super godt. Præcis. Vi er blevet meget mere pro, nemlig. Noget mere liv. Sådan der. Tag den, mand. Tag den. Napper vi lige dig der. Oh yes. Vi er level 6 lige nu, så nu kæmper vi mod nogen, der er lige så højt level som os. Super cool, mand. Kom her. Sådan der. Lidt tageligt. Det tog så lang tid, vi skal lige have noget mere liv her. Yeah. Ham herovre, han er level 9. Han burde vi godt kunne tage. Altså, hvorfor er jeg så svært ved at ramme lige pludselig? Hvad sker der, mand? Har de købt snydekoder eller hvad? Jeg tror, de har købt snydekoder. Jeg finder mig ikke i det der. Nu går jeg ind og køber noget mere til min tycoon her. De skal simpelthen ikke købe snydekoder på den måde. Jeg siger det bare. 7.100 her. Det vi skal have, en mega dropper til 15.000. Det vil være rigtig fint. Der er ingenting, vi slet ikke har undersøgt, det er den der dojo derovre. Også fordi der er sådan nogle... Vi kan købe sådan nogle diamanter herinde. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kan bruge dem til, ikke se. Det er sådan en eller anden form for valuta, man kan købe herinde. Og jeg ved ikke, hvad vi kan bruge dem til. Det er en, der er en diamantforretning. Det kan være, vi kan købe våben eller sådan noget. Anime Tycoon. Amuletter. XP multiplier, okay. Har vi noget, der kan give damage, måske? Upgrade skills. Hvorfor bliver du ved med at slå på mig? Man kan bare tæve løs herinde, eller hvad? Okay. Lad os prøve at købe nogle af de her. Lad os prøve at se. Så siger vi...
det var helt forkert. Vi vil gerne have nogle diamanter. Hvad er en rimelig pris for en diamant? Der er faktisk overhovedet ikke nogen rimelige priser her. 5 diamanter. Levels, level potion. Dem kan vi købe for Robux her. Super level potion. Så får vi 5 levels. Det tror jeg faktisk er en bedre deal. Max level potion. 25 levels. Okay, lad os prøve den. Det er meget mere fair. Det er level 31. Men det gav os jo ikke. Det gav os ikke points, hva'? Jo, det gjorde. Okay. Så skal vi bare mere attack her. Kan vi op på 30 her. Så prøver vi health. Måske 15. 20 lige frem måske. Og så stamina. Den kan vi godt have op på også 20 måske. Mhm. Defense. Muligvis også 20. Sådan der. Oh yes. Cool, mand. Det er da meget bedre, det der. Det er jo meget bedre betalt, så. Nå, lad os prøve at se. Hvad kan vi flække nu? Og hvor meget damage giver vi? Altså, jeg er anden level 4 om der. 36 damage, mand. Lige face. Altså, jeg vil sige, de der amuletter og alt andet, det er fuldstændig ude af proportioner dyrt. Åh, flække, mand. Jeg behøver slet ikke køller nu. Jeg vil lige prøve at se. Jamen, han er level 10. Flække. Level 11. Prøv at se, mand. Hey, alt for OP til dem her. De er level 13. Sådan der. Ja, yeah, baby, mand. Så får du bare tæv. Level 16. Kan vi tage en level 16 nu? Det kan vi vel godt. Vi er jo selv level 30, mand. Vi er level 31. 31 er vi. Okay, hvad med ham? Er han level 19? Flækket, mand. Nice. Lad os prøve at se, hvad med dem herovre? Level 36. Kan vi nok sådan en her? Lad os prøve at se. Det er jo som om, de gør pænt meget damage, de her. Flækker vi lige. Yeah, flæk, mand. 36. Åh, nej, mand. Okay, vi fik ham også. Det var lidt sindssygt, det der. Det var altså lidt sindssygt, vil jeg sige. Mange har 18.000 moneter her. Lad os prøve at se det, vi skal købe nu. Vi skal købe character morph. Hvad kan vi morphe til nu? Nå, hernede. Nice. Så morfer vi. Åh, yeah. Så er vi morfet, mand. Prøv at se, vi morfet ind til ham her, banditten. Jeg ved ikke, om det er godt. Nu må vi se. Nu skal vi bare flække nogen. Flækker vi herover. Yeah. Så har jeg lige vist, hvem der er boss. Ej, lad os lige købe et våben. Ikke? Det kunne være så fedt med et godt våben lige nu. Lad os prøve at se her. Vi køber noget til 3.000. 3.000 monetas. Please, noget godt. Energy sword. Det er lige, hvad jeg ønsker mig i fødselsdagsgave. Sådan der. Så flækker vi løs. Lad os prøve at se, hvor meget damage mod energy sword giver. Lad os se. Stakker sikkert med vores skills. Okay. Rimelig flækket, må man sige. Han er bare super flækket. Hvad hvis vi går herover? Vi skal lære noget mere stamina. Og så går vi altså bare i flæske på dem herover. Han er level 30 ham der. Småkase, jeg bare. Så hvis vi lige regenerater lidt stamina her, så burde vi kunne tage ham her. Prøv at se, mand. Så flækkede bare ham. Hvad med level 45? Lad os prøve at se. Okay, han har meget defense. Dammit. Jeg mister mit energisvær. Venner. Jeg hader bare, når det sker. Okay, 12.000 ministers. Vi skal have lidt... Hvad med power-ups? Extra health. Extra stamina. Og resetter, når man dør. Okay, det er så ikke så smart. Det er ikke så smart. Det må jeg sige. Det er ikke så smart. Cool nok. Kan vide, om den her gemmer ens progress? Det kunne være rimelig nice, hvis den gjorde det. Jeg tænker, hvis I kunne tænke at se mere Anime Tycoon, venner, så kan I vise det super nemt at fyre et like og en sød kommentar. Så skal I hjertens gerne lave noget mere. Ellers er der ikke så meget at sige. Vi forhåbentlig ses i næste video lige på min kanal. Oh yeah, baby.